efter han så ud i marken, er der kommet sådan nogle vabler på hans knæ. Hold da væk, og det er der, fordi det er en film. Jeg kan ikke kære mig. Jeg har været bare ude i marken. Det var ikke at opdage, det rullede hans oven i små brænde. Hvad det er? Kom ikke, hvad? Undskyld, YouTube. Nå, det var altså, hvad han tager noget på i dag.